Goddag, det er dag tirsdag den 9. februar 2010, og jeg er Janus Kramer med en nyhedsupdate fra Schiller TV. På sit webcast den 21. januar i år gjorde den amerikanske økonom Lyndon LaRouche klar, at Barack Obama skal afsættes som præsident for de Forenede Stater. Det er sådan, at Barack Obama har været en kæmpe fiasko med sine redningspakker mod Wall Street, hvor han har kastet næsten en uendelig kreditlinje ud til banker, der i forvejen er bankerot og som aldrig burde have penge til at starte med. Han har videreført George Bush's 2 krige i Irak og Afghanistan, og han har set til, mens at den menige amerikaner har faldet i arbejdsløshed, og hvor mange af dem har måttet gå for hus og hjem, og nu bor i, hvad der kaldes Obamavilles, kæmpe store teltlejre, hvor de går for luderkoldt vand. I august kunne man se, at ovenpå alle de andre ting, som Barack Obama har bedrevet, har han virkelig formået at få et spot til skade ved at gennemføre en sundhedsreform, der indfører regulære dødspaneler, så den menige fattige amerikaner, som nu får sundhedsforsikring, kan få lov til at dø i fred af sygdomme, der kunne have været kureret, men som man nok vil mene er for dyre. Samtidig med, at private sundhedsselskaber selvfølgelig skal tjene penge. Og det er sådan, at amerikanerne de er på vej mod egentlig ikke at hade Barack Obama, men de foragter ham. De foragter ham som værende et fremmedlegeme. Noget, der kommer udefra. En, der ikke er ligesom dem, som er under indflydelse af fremmede magter. Og hans måske største støttebase, nemlig de amerikanske afroamerikanere, de er holdt op med at se ham som deres store frelser, og begynder at se ham som den mand han er, nemlig en, der nok ser afrikansk ud, men som opfører sig som alt andet, og i hvert fald ikke i deres interesse. Det had, som amerikanerne i stedet nærer, det går til dem, der har forrådt den, nemlig den amerikanske kongres. De har forrådt den menige amerikaner ved at stemme gang på gang for det ene og det andet forslag med hjælpepakker, med en fortsættelse af Irak-krigen, og især sundhedsreformen, som siden massestrejken i august er gået hen og blevet, stridsområdet i amerikansk politik. Det er sådan, at da Ted Kennedys senatssæde blev sat til omvalg, der var det ikke de to kandidater, som der reelt var til valg. Nej, det var regeringens sundhedspolitik, og valget var et klart mistillidsvotum til den. Og det er sådan nu, at det der står i vejen for, at verden og USA kan komme ud af den nuværende økonomiske krise, det er præsidenten. Det er en Barack Obama, som har vil afvikle det amerikanske rumprogram, som har været det, der virkelig har givet før i tiden USA et kæmpe løft rent økonomisk, industrielt og uddannelsesmæssigt. Og nu vil han sætte månelandingerne på standby, og vil ligesom hensætte NASA til at lave andre ting. Det er den Barack Obama, som ikke har vil indgå en firmagtsaftale mellem Rusland, Kina og Indien, vi står for. Og amerikanerne, de begynder at være klar nu, så små skridt, bevarer mig vel, det er et stort skridt for amerikanere, de begynder at gå imod og vil afsætte ham i en rigsretssag. De ser ham ikke som en, man kan snakke med. De ser ham i stedet på samme måde, som den menige romer nok har siddet kejser Nero, da han stod og spillede lyre, mens Rom brændte, og de jo selv brændte. På samme måde har Barack Obama været virkelighedens fjern, mens amerikanerne er blevet kastet ud i arbejdsløshed, og mange har måttet gå for hus og hjem. Og sammen med Barack Obama, så vil det være passende at fjerne Timothy Geithner, hans finansminister, Rahm Emanuel, hans politiske rådgiver, føderalbankchef Ben Bernanke, og måske den værste af dem alle, den helt igennem inkompetente økonomiske rådgiver Larry Summers. Det er de mennesker, som har ydet indflydelse på præsidenten, og det er ham som en anden nikkedukke, der har ført det ud i livet.
Og det er sådan nu, at republikanerne så småt er begyndt at indse, at ja, George Bush, han var slem, men som de tilføjer, og har det jo et fantastisk godt med det, Barack Obama er værre. Det er det, han har givet USA. Og når vi står og kigger på det her over fra Europa, er der desværre en tendens til blandt vores journalister og politikere at se på den her fantastiske figur, som gør alle de fantastiske ting, eller skulle jeg rettere sige, alle de fejltagelser, som vi har gjort herovre i Europa. Det er, hvad den mand har givet USA, og det er, hvad han har givet verden. Han bekræftede også i vores dårligdom, og han har ført den videre til sit eget land. Hvad vi i stedet for burde gøre, det var at sætte ham op i rækken af fallerede statsmænd, som George Bush, Tony Blair og Lars Løkke. Folk, der har brilleret ved at være hudende inkompetente, og som aldrig burde have siddet ved magten. Det var Schilder TV for i aften.